Der er givet startsignal til Gitte Andersen af Carnaval de Paris Korsvinget. Nu skal hun fandme ud af stand. Nu får hun kraftet en fejl på... Nej, det gør hun ikke, hun når det. Nej, det gør ikke noget. Tæller bare på sig. Kører den snæver? Der hørte den ringe der. Ej, de ringede, mens de snakkede. Ja, det er fandme er også. Det er at komme ind på tid, den her bane der. Det skal de så på den anden side heller ikke, fordi så tager de rigtig mange på. Ja. Der er ikke en, der kan godt lide. Jo, der er en. Er der? Men en tidsfejl. Der var en lige før. Og faktisk på igen med en tidsfejl. Ja, der er ikke helt fra. Det er jo tilstrækkeligt, så du ikke kommer i omforringning. Det er kun Signe. Ja, det må det være, når der er så mange, der får til tiden. Så må der være... Hun klarer den måske. Nej, hun klarer den. Det er lidt synd. Og tidsfejl. Hvad er tiden på? 66. 74. Nej, det er 6. 76. 74. Tæller den fejl. Ja. Okay. 79. 74. 14 fejl til Gitte Andersen af Carnaval de Paris Korsvinge. Tiden hedder 80,39, og de 2 fejl er tidsfejl.